Tusind tak til Brass & Harmony. De spiller heldigvis for os lidt mere igen senere. Nu vil jeg overlade scenen og mikrofonen til kulturminister Mette Bock, som skal holde FN Børnekonventionens tale. Og du kommer der med det, det var godt. Værsgod, ordet er dit. Ja, altså som vi har talt om tidligere, så er det jo en markering af FN's børnekonvention. Og det, der er det helt særlige ved den konvention, det er jo blandt andet, at det er den, som flest lande har tilsluttet sig. 196 lande, det er rigtig mange. Og det, den går ud på, det er jo at sørge for, at børn kan få lov til at udleve deres drømme. Og når vi tænker på børn, der har det dårligt, så tænker man måske mest på børn, som vokser op i fattige lande eller i lande, hvor der er krig. Men jeg synes faktisk godt, at man også kan tænke tilbage på, at det ikke er så mange år siden, at man også her i Danmark virkelig skulle kæmpe, hvis man skulle udleve sin drømme. Min bedstefar for eksempel, han hed Karl, og han voksede op på et lille bitte landbrug, et husmandssted, og de var 11 søskende. Det er omkring 100 år siden, 120 år siden. Og 9 ud af de 11 søskende døde, fordi der kom en epidemi, en smitsom sygdom, som man ikke vidste, hvordan man skulle behandle. Og så døde 9 af hans søskende. Og han var en af de 2, der overlevede, og han var en af de ældste. Prøv at forestille jer, hvordan det er, at man mister alle sine søskende, fordi de bliver syge. Og dengang det skete over nogle ganske få år, så bestemte han sig for, at han ville simpelthen udlevede sin store drøm, som var at blive lærer. Og det var meget ualmindeligt, for det kostede penge. Så han gjorde det, da han var ung og var færdig med at være soldat, at så arbejdede han inde på en fabrik her i Aalborg. Aalborg Cementfabrik hed den dengang. I 5 år skulle han arbejde for at tjene penge nok til, at han kunne blive uddannet til at blive lærer. Men det lykkedes for ham at få udlevet drømmen, og det var noget, der tog ham rigtig, rigtig mange år. Og det er altså ikke mere, end det mine bedsteforældre, og for mange af jer, der er her, der vil det være jeres oldeforældre eller tipoldeforældre. Så også i Danmark, der er der rigtig mange børn, som har haft svært ved at udleve deres drømme. Man skal ikke glemme, at det altid kan være sådan i den enkelte familie og for det enkelte barn, at det er rigtig svært. Og det, man kan bruge FN's børnekonvention til, det er jo blandt andet, at vi skal holde hinanden fast på, at noget af det vigtigste, det er selvfølgelig, at man får noget at spise og drikke, at man har et sted at sove, at man er tryg sammen med sine forældre, at man får lov til at gå i skole og få en uddannelse, at man får lov til også at blive inddraget, når der skal træffes nogle beslutninger, og at man faktisk bliver taget alvorligt, helt fra man er barn. Det er sådan summen af kardemommen, når man taler om FN's børnekonvention. Og derfor skal vi blive ved med at holde hinanden fast på, at børn skal have lov til at drømme. Og jeg vil gerne runde af med at sige tak til Barndrømmen og Aalborg Kommune og de øvrige samarbejdspartnere, der har været omkring det her projekt. For vi skal holde fast i, at drømme er det, der giver os håb som mennesker, og det, der gør, at vi kan være med til at give ikke kun os selv, men også hinanden en rigtig god tilværelse. Så FN's børnekonvention er rigtig god, og du vil gerne spørge om noget? Jeg har altid drømt om at blive et af donuts. Der er også nogen, der har nogle drømme hernede. Det er rigtig godt. Så tror jeg, vi skal have nogle børn heroppe igen. Og til at tælle ned. Tusind tak, Mette Bock. Og du må også gerne blive her, for du skal tælle med. Vi skal have ungerne fra før op på scenen til at hjælpe os med at tælle ned til det store lysshow. Måske har nogen af jer set, at den er ved at blive gjort klar. Jamen, I skal være her, fordi I skal også tælle med. Vi skal alle sammen tælle, store som små. Og så starter lysshowet nemlig herover. Måske genkender du nogle af dine egne drømmeværker undervejs, for lysshowet er jo baseret på rigtig mange af de her barndrømme fra hele Go Creative-projektet. Bagefter lysshowet, så spiller de her dygtige musikere fra kulturskolen igen. Og det der lysshow, det var altså helt frem til klokken 20. Så det kommer til at køre i noget tid. Husk nu at nyde alle de fine drømmeværker, I kommer til at se på Aalborg Hus Slotsfacade. Og husk nu at spørge jer selv om, hvad det er, I drømmer om. Også jer voksne, fordi at vi bliver altså aldrig for gamle til at drømme. Slet ikke, og tværtimod. Sådan der.
Nu skal vi se. Godt. Vil I med op? Ja, ja. Og I andre børn, bare kom tættere på. Der er ikke plads til så mange heroppe, nemlig. Vi kan godt rotte os lidt sammen. Det kan vi godt. Jo flere, der kan råbe højt, jo bedre. Det er sådan, at ham lysmanden, der styrer det hele, han sidder helt dernede, så han skal kunne høre os tydeligt. Og her på scenen, I må også godt, ikke, når vi tæller ned fra 10 lige om lidt. Er I klar til at tælle ned fra 10? Ikke også? Så siger vi også lige tusind tak for den her fine eftermiddag. Dejligt, I er kommet, og dejligt, I lyttede med. Og tak til alle vores gæster. Og ja, have det nu så dejligt, ikke? Er I klar til at tælle ned fra 10? Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Værsgo!